Det tror jeg rimelig meget, der. Nej, undskyld. Nej, nej, mission failed. Og så står der, du er mig, der dræbte dig. Skal det der klippes, eller skal det klippes? Jeg synes, det skal klippes. Nej, du skal nok lade være nu, hvis du lader være med at reparere den. Så kører jeg den ind, så kører jeg ind, inden den eksploderer. Seriøst? Nej, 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 nej. Hallo, min spoiler greb fat i bygningen, og se, hvor jeg nu er. Ikke kun... Hvordan døde jeg lige det der? Jeg har lært at gå. Ja, det ser ud til, at min bil den falder. Nej, hallo, min bil! Nej, hvad fanden! Jo, du kan, det kan du godt. Og du skal ikke ramme den! Seriøst. Åh, Mickey, han laver lige... Åh, hvad fanden!